forstand på fremtiden med til ishockey for at få hans syn på sagen. Henrik, hvorfor blev kvindehåndbold så stort for en 6-7 år siden? Det var også en utrolig heldig kombination af, at der var nogle stærke individualister, nogle store stjerner, som fandt sammen på et hold i en sportsgren, som ikke havde været stor før, og hvor hele nationen så fulgte den her succesfødsel, som så kulminerede med de her mesterskaber, som de vandt på stribe. Ikke? Så det var sådan en meget heldig kombination af, at store individualister udkom samtidig, så at sige, en stærk træner, og så en sportsgren, som ikke havde været i fokus før, som så pludselig bragede igennem. Og det er så noget, man lægger mærke til, kan man sige. Nu skal vi så ind og se på ishockey i Rødovre Herning og se, om de kan blive lige så spændende engang. Men der sker der også noget herinde. Ja, kom med det. Hvad skal ishockeyen gøre, hvis de skal blive lige så store som håndbold, eller i hvert fald nærmest det stadie? Så skal man jo finde den der lykkelige kombination af at skal få skabt nogle rigtig store stjerner og få skabt nogle rigtig gode resultater. Altså dansk ishockey har jo ikke i dag sådan en Anja Andersen, og får det nok heller ikke. Altså vi får ikke verdens bedste ishockeyspiller, så skal vi i hvert fald være meget, meget heldige. Hvordan sætter man dem? Altså håndboldpigerne er sådan lidt blevet solgt på at være søde, smilende piger, der viser masser af følelser, og her er der sådan set ikke andet end en gang macho mænd. Nej, men det er klart, at håndboldpigerne havde både appelleret til begge køn, om jeg så må sige. Fordi det var søde piger, som var søde at se på, var enormt dygtige til at spille håndbold. Her der er det jo ikke ligefrem en sød sport. Det er jo mere nede i de mere sådan aggressive, maskuline lag. Lidt på linje med boksning. Det er meget fysisk, det er meget voldsomt, det er meget aggressivt. Men til gengæld ligger det jo i spillet, at det må være aggressivt, og der godt må være lidt voldsomhed i det, og det ligger meget i tiden jo. Altså det er der et stort publikum til, det er der ingen tvivl om. Vi må se, hvordan de er ved at komme op og slås nu. Ishockey er også en sportsgren, der vinder ved, at man ser den live, fordi man får et bedre overblik, og man får mere sådan respekt for alt det, spillerne kan og skal på skøjter. Hop, så vil der være mål der. Og det er jo noget, der kan udbrede populariteten, hvis man kan lokke flere mennesker igennem den opmærksomhed, man får skabt i fjernsynet. Hvis man så kan få lokket folk ud til at se nogle kampe, og de så faktisk får en endnu bedre oplevelse, så kan man få skabt et kredsløb der, ikke? Så vinder Herning, du. Nå Henrik, det var så den kamp. Hvad er konklusionen så? Jamen altså, jeg tror, ishockey kan blive en stor ting i Danmark. Og større end den er i dag, altså med mange flere klubtilhængere og meget større landsholdsopbakning. Men jeg tror ikke, det bliver sådan den store folkesport endnu. Fordi der er for langt op til den øverste elite, til at vi alle sammen sådan kan føle, at vi er blandt de bedste i verden. Der er for få stjerner, og spillet er også lidt vanskeligt at forstå. Vi får nok ikke den med, som ikke er sportsinteresseret i forvejen til ishockey. Det tror jeg ikke. Det må de så stille sig tilfreds med. Foreløbig tak for hjælpen med at spå ind i fremtiden. Tak for det, tak for kampen.